Whoa! Wow, Taps, den hoppeborg er helt enestående. Gad vide, hvordan ville det være at hoppe på månen? Det er en god idé, Taps. Vi kan tage til månen og finde ud af det. Jeg får brug for startraketter, gravkoarmen og frøben. Startraketter, gravkoarm, frøben, bekræftet. Okay, lad os så tage på opdagelse. Blippi-mobilen er klar til at blive sendt afsted på eventyr. Og der er månen! Ja! Okay, så lander vi. Hey, det kilder! Hvem er du? Jeg hedder Sten Månesten, fordi jeg er en sten. Hej, Sten. Jeg hedder Blippi, og det her er Taps. Vi er her for at finde ud af, hvordan det føles at hoppe på månen. Jeg har aldrig selv prøvet det, fordi jeg er en sten, men jeg prøver lige at rejse mig op. Sådan! Lad os hoppe! Tja, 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 tja! Jeg er let som en fjer heroppe! Jeg vidste slet ikke, at jeg kunne have haft det så sjovt! Woohoo! Det er utroligt, at vi bliver oppe i luften så længe! Hvorfor tager det så lang tid for os at falde ned? På grund af tyngdekraften! Det er en usynlig kraft, der holder dine månestøvler på jorden! Den trækker ting tilbage mod jorden! Men, der er meget mindre tyngdekraft på månen end på jorden, fordi månen er meget mindre. Så det er derfor, vi svæver så længe. Jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvordan ville det være at hoppe på månen? Det er vildt sjovt, og man kan hoppe virkelig højt. Fordi der er mindre tyngdekraft på månen, end der er på jorden. Overfør svaret, Taps. Det føles som om, vi svæver, men tyngdekraften trækker os langsomt ned igen. Tja, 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 tja. Tak for den sjoveste dag, jeg, Sten Månesten, nogensinde har haft. Farvel, Sten! Hyg dig med at hoppe, Blippi! Wow! Jeg elsker at være på stranden. Wow! En flyvefisk! Kan vide, hvad gemmer sig under havet? God idé, Taps! Vi kan dykke ned i havet og finde ud af det. Jeg skal bruge andefødder og en propel. Andefødder, propel, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Wow! Det er som en helt anden verden hernede! Er det her en form for undervandsskov? Præcis! Det er en skov! Velkommen til mit nabolag! Jeg hedder Gustav! Gustav Goble! Hej! Jeg hedder Blippi, og det her er Taps! Vi er på besøg for at se, hvad der gemmer sig under havet. En masse forskellige ting. Havet er fuld af overraskelser. Jeg viser jer det. Jeg skal ses med mine venner. Men jeg kan give jer en rundvisning på vejen. Okay. Tak, Gustav. Første stop, tangskoven. Den her tang kan blive op til 50 meter høj. Wow. Det er virkelig højt. Ja, ikke? Men nogle gange skubber havstrømmene tangen rundt. Tang! Tang! Åh nej, det plejer ikke at ske. God idé, Taps. Vi bruger vores turbobooster. Åh, godt. Jeg er glad for, at I er okay. Lad os fortsætte. Wow, den fisk er blå og har en lang næse. Det er en blå marlin. Hun bruger sin næse til at finde og fange mad. Hun er også virkelig hurtig. Åh nej, det plejer ikke at ske.
Ja, Taps, det er mørkt herinde. Hvor vi end er. Gustav! Gustav! Blippi, er du derinde? Åh nej, hold ud! Skræmte jeg lige en gråhval, hvilket fik hende til at blæse ud af sit åndehul. Det plejer ikke at ske. Tak fordi du fik os ud derfra, Gustav. Du begyndte at lyse. Jeg sagde jo, at havet er fuld af overraskelser, så gjorde jeg ikke. Hey, se! Det er dine venner. Hej, sagde gutter. I fandt mig. Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvad gemmer sig under havet? Der er en tangskov, blå marlinfisk, kæmpe hvaler og selvlysende gobler. Overfør svar, Taps. Og vi har kun gennemført første kapitel. I andet kapitel er der en blæksprutte, en haj og en havskildpadde og en tunfisk. Farvel, Gustav. Og der er oddere og søheste og en hummer og en pilrokke. Salat. Tak, Taps. Jeg vidste ikke, jeg havde salat mellem tænderne. En tandbørste vil nok hjælpe. Jeg tænker på, hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? God idé! Vi kan møde en tandbørste inde i munden. Jeg får brug for mine vinger. Vinger bekræftet. Lad os tage på opdagelse. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Det er tid til at skrumpe ind og rejse ind i en mund. Nu skrumper vi! Så er vi inde i munden. Du har ret, Taps. Vi skal finde en måde at holde tænderne rene på. Vil en børste hjælpe? Hej, jeg hedder Tony Tandbørste. Og du er? Hej, det er mig, Blippi. Og det her er Taps. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan man bruger en tandbørste til at rense tænderne med. Tja, så har du spurgt den rette tandbørste. Kom med, så skal jeg nok vise jer den bedste måde at børste tænderne på. Okay. Hey, Tony Tandbørste. Er det tandpasta, du har på din børster? Lige præcis. Den hjælper med at holde tænderne sunde og madfri. Godt. Sådan her skal du børste dine tænder. Lad os begynde med fortænderne. Altså små cirkler på hver eneste tand. Okay, så er fortænderne klaret. Lad os så klare de bagerste. Vi er drejet, vi er store. Små cirkler rundt om. Sådan. Lad os så lave nogle flere små cirkler, cirkler, cirkler. De her tænder hedder kindtænder. Jeg kalder dem tykkemaskinerne, fordi de laver det meste af arbejdet. Jeg ved det, Taps. Tandbørstning er noget af en vild omgang. Wow! Jeg tror, jeg har svaret på mit spørgsmål. Hvordan bruger man en tandbørste til at rengøre sine tænder? Den rengør ved at børste foran, bagved og ind imellem alle tænderne i små cirkulære bevægelser. Og det skubber al maden ud mellem tænderne og gør dem fine og rene. Upload svaret, Taps. Tak for jeres hjælp, Blippi og Taps. Husk nu at børste jeres tænder 2 gange om dagen i 2 minutter hver gang, så får I super flotte tænder. Det skal vi nok. Tak fordi du lod os komme med, Tony. Farvel. Se lige det der snefnuk. Wow! Jeg er enig, Dibbo. Snefnuk er virkelig smukke. Kan vide, hvordan bliver et snefnuk dannet? Du har ret, Dibbo. Vi kan flyve op og ind i en sky og finde ud af det. Vi får brug for en gribeklo og vinger. Gribeklo, vinger, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde ud af, hvordan et snefnuk bliver dannet.
Vi er højt oppe i himlen, og luften er helt vildt kold. Er det ikke bare så skønt? Jeg hedder Mimi. Velkommen til min sky. Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Dibo. Du ser ud til at arbejde rigtig hårdt. Du har ret. Jeg er bare en lille partikel, som snart bliver til et stort snefnug. Gider du række mig den der store vandholdige sky? Vandet i skyen fryser sig fast til mig og gør, at jeg gror flere krystaller. Et snefnug kan indeholde op til 100 iskrystaller! Alle de iskrystaller har godt nok gjort dig stærk, Mimi! Her! Her! Grib den, Dibo! Nu da jeg er tung nok, kan jeg falde ned mod jorden! Fæld efter mig! Yay! Mimi! Hver gang vanddamp klistrer sig fast til dig og omdannes til iskrystaller, bliver du større og endnu mere imponerende. Tak! Du har 6 kanter, ligesom alle andre snefnug. Men din struktur er fuldstændig unik. Yep! Ingen snefnug er identiske, hvilket betyder, at ingen ligner mig. Derfor hedder jeg Mimi! En snemand! Perfekt! Jeg kan lande der med resten af mine venner. Jeg gjorde det! Perfekt landing! Godt klaret, Mimi! Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan bliver et snefnug dannet? Det begynder som en partikel i luften, der indsamler iskrystaller, når det bliver koldere og koldere i vejret, indtil det til sidst har dannet et unikt snefnug. Overfør svaret, Dibo! Farvel, Mimi! Farvel, Blippi! Wow! Bakket sandklitter! Den her er rigtig stor! Wow! Sikke et fantastisk sandslot! Pas på bølgen! Åh nej! Sandslottet kunne ikke stille noget op imod den bølge. Gav vide! Kan jeg bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk? Ja, du har ret, Taps! Det er der kun én måde at finde ud af på! Jeg må bygge mit helt eget sandslot! Jeg får brug for gravkoarmen og edderkoppebenene. Gravkoarm, edderkoppebenene bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til aktion. Lad os så bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk. Først skal vi gøre os til sandslot-størrelse. Der skrumpes! Kan du mærke den kølige havbrise, Taps? Wow! Hejsa! Jeg er krabben Krabbe. Det er hyggeligt at møde jer. Hillemand, jeg kender ikke min egen styrke. Hej, Krabbe. Jeg hedder Blippi, og det her er min Blippi-mobil. Jeg er vild med den. Så er du ude på en hyggetur. Nej, ser du, Krabbe? Jeg er her, fordi jeg er nysgerrig efter at vide, om jeg kan bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk. Så har du fundet den rigtige, Krabbe. Jeg kan planlægge, grave og bygge. Jeg kan hjælpe dig, Blippi. Fedt! Det første, vi skal gøre, er at bygge en voldgrav. Det er et smart ord for et hul. Ser du? Vandet ryger ned i hullet og skyller ikke det væk, der er bag det. Så lad os grave! Wow, sikke et hul! Nu skal vi bygge et sandslot! Du har ret, Taps. Vi får brug for en skovl. Færdig! Succes! Har du allerede bygget det, Krabbe? Og vores voldgrav er perfekt. Voldgraven er det hul, vi gravede hele vejen rundt om sandslottet. God voldgrav! Og det bedste sandslot nogensinde! Pas på bølgen! Voldgraven virkede, Krabbe. Det betyder, at jeg har fået svar på mit spørgsmål. Kan jeg bygge et sandslot, der ikke bliver skyllet væk? Det kan jeg! Ved at bygge et hul omkring det for at fange vandet. Overfør svar, Taps! Tak, Krabbe!
Vi ses en anden gang, Flippy. Ha' en fantastisk dag. Holder det snart op med at regne, Taps? Fedt! Jeg er nemlig lige blevet færdig med min sjove tegning. Kan du gætte, hvad det er? Wow, Taps! Du har helt ret. Det er en pingvin, der holder en kop te, mens den står på rulleskøjter i en jungle. Vældig farvestrålende. Wow! En regnbue! Hvor er den bare farvestrålende? Gav vide, hvad er det, der giver regnbuen sine farver? God idé, Taps! Vi flyver op og spørger regnbuen for at finde ud af det. Men først har jeg brug for vinger. Vinger bekræftet. Lad os gå på opdagelse. Aktiver Flippy-stationen. Flippy-mobilen er klar til eventyr. Lad os så finde ud af, hvordan en regnbue får sine farver. Mine damer og herrer, må jeg bede om jeres opmærksomhed. Den store blå himmel er stolt af at præsentere naturens største influencer. Jeg er regnbuen Bowie! Wow! Hej! Jeg hedder Blippi. Jeg er stor fan af dig, Bowie. Jeg kender alle dine farver. Mange tak. Jeg er meget stolt af mine farver. Lad mig vise jer dem en af gangen. Hvordan sker den? Rød, orange, gul, grøn, blå, indigo, violet. Hvor er du bare dygtig, Blippi. Ved du hvad? I dag er en stor dag. Vi optræder med et blændende dobbelt regnbue. Og du er nødt til at medvirke i min optræden. Mener du det? Det vil være mig en ære. Men jeg ved ikke, hvor du får alle dine farver fra. Vil du vise mig det? Selvfølgelig, superfan Blippi. Først, lad os se på den her bløde sky, der hedder en kubulesky. Det ligner den også lige har regnet, hvilket er perfekt. Det betyder, at der er masser af vanddråber i luften. Wow! Den her sky er fyldt med utallige bittesmå dråber vand. Hashtag rigtigt. Okay, næste skridt. Placer skyen, så solskinnet lyser igennem vanddråberne. Sådan her. Ser I, når lyset skinner igennem vandet, afbøjes eller reflekteres det og spaltes på den måde ud i alle regnbuens farver. Voila! Det er fantastisk! Jeg tror, jeg har fået svar på mit spørgsmål. Hvad er det, der giver regnbuen alle sine forskellige farver? Det er, når solen skinner igennem vandet, hvilket afbøjer lyset og derved spalter lyset til alle regnbuens farver. Overfør svaret, Taps! Og 5, 6, 7, 8! Wow! Glem ikke at synes godt om at abonnere. Hvordan skal den? Okay, vi ses en anden gang, Flippy! Det er godt nok varmt i dag, men min sodavandsis smelter ned på min hånd. Kan vide, hvorfor smelter isen ned på min hånd? Hvad siger du, Taps? Skal vi besøge isbilen og spørge en ekspert? Det er en god idé. Jeg får brug for vinger, gravkoarmen og andefødder. Vinger, gravkoarm, andefødder bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Blippi-mobilen er klar til eventyr. Lad os finde ud af, hvorfor min is altid smelter ned på min hånd. Der er skrumpes! Woohoo! Jeg er inde i isbilen. Hej. Velkommen til mit nabolag. Jeg hedder Isabella. Det er hyggeligt at møde jer. Hej Isabella, jeg hedder Blippi. Jeg undrede mig over, hvorfor min is altid smelter på min hånd. Det ved jeg godt, men lad os først lege lidt i isbilen. Okay, woohoo! Vi suser ned ad isen! Vi rutsjer på krømmet! Jeg dykker i varm chokolade! Isabella, er du ved at smelte? Ja, jeg smelter, fordi jeg har det vældig varmt. Men jeg køler lige af i fryseren, og så er jeg snart klar igen. Iskoldt. Hvordan går det derinde, Isabella? Frisk og frejdigt. Nu er jeg klar igen.
Wow, det ser super koldt ud derinde. Yep, kulde er ens allerbedste ven, hvis man er en frossen dessert ligesom mig. Min ideelle temperatur er under frysepunktet, altså 0 grader Celsius. Hvis jeg holder mig så kold, så smelter jeg ikke. Godt at vide. Du er ligesom min sodavandsis fra tidligere. Da den var ude af fryseren og inde i den varme Blippi-mobil, smeltede den på mig. Det lyder som om, at din ispind skulle være kommet på besøg. Du har ret, hvilket betyder, at vi har fået svar på mit spørgsmål. Hvorfor smelter isen ned på min hånd? Det er fordi... Is smelter, hvis den bliver alt for varm. Det er derfor, vi opbevarer den i fryseren. Overfør svaret, Taps! Isabella, tak for et yderst velsmagende eventyr. Det var super sejt! Hold da mund, der bliver vi! Farvel! Åh, se lige det nuttede lille æren, der graver et hul. Så du lige, hvordan hun begravede den nød? Lige præcis, Dibbo. Vi er nødt til at kende svaret. Kan jeg vide, hvorfor begraver æren deres nødder? Jeg får brug for gravkoarmen og vinger. Gravkoarm, vinger, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Se, Dibbo! Det er et æren! Det er en type nød, og æren er vilde med dem! Kom her, lille æren! Vi har et æren herovre! Nødder! Nødder! Jeg skal have flere nødder! Jeg kan ikke få nødder nok! Hej! Det er mig, Blippi! Og det her er min ven, Dibbo! Vi har fundet en nød til dig! Nød! Åh, tak for ærnet, Blippi! Mit navn er Esther! Jeg er faktisk en nødekspert. Så skal du forklare os, Esther. Hvorfor begraver æren deres nødder? Hvad? Begraver I ikke jeres nødder? Huh? Oh, kom med mig. Der er ingen tid at spille. Vi har brug for nødder og flere nødder. Oh, det her er haven. Mit yndlingssted til at samle og begrave ting. Ser I, jeg kan grave 25 huller i timen. Det er godt nok mange huller. Hvordan kan du huske, hvor du begraver det hele? Jeg har det hele heroppe i mit gamle lodne hoved. Min hukommelse er fantastisk. Tror I, I kan huske lige så godt, som jeg kan? Vil I gerne prøve det? Ja, vi vil så! Okay, se her! Okay, kan I huske, hvor jeg lige har begravet alle de æren henne? Selvfølgelig kan vi det. Nu skal du bare se. Ikke dæren. Det er sværere, end jeg troede. Halløj, lækre valnød! Vi kan slet ikke finde nogen æren. Lige præcis, for jeg er meget omhyggelig med at skjule mine nødder, så det kun er mig, der kan finde dem. Det er sådan, jeg passer på dem, og så graver jeg dem op om vinteren, når jeg er sulten, og det er sværere at finde mad. Hvor sejt! Og jeg har fået svaret på mit spørgsmål. Hvorfor begraver æren deres nødder? Æren begraver deres nødder og andre ting, så de kan spise dem senere, og så har de nok mad i løbet af vinteren. Overfør svaret, Dibbo. Farvel, Esther! Farvel! Bliv ved med at grave! Wow, den fugl bærer på en masse kviste. Nemlig, Dibbo. Hun skal bruge dem til sin rede. Jeg kan vide, hvordan bygger fugle deres reder? God idé! Vi følger efter fuglen og ser, om hun vil vise os det. Jeg får brug for vinger og en gribeklo. Vinger, gribeklo, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen! Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Dibbo. Åh nej, hvad er der sket med din rede? Hej Blippi og Dibbo. Jeg hedder Julie. Min rede blev beskadiget under stormen i går aftes.
Åh, bare rolig, min små æg. Mor er på en mission for at genopbygge vores rede. Vi undrede os over, hvordan du bygger din rede. Altså, jeg kunne godt bruge en ekstra vinge til at holde øje med min æg. Debo vil rigtig gerne være æggesitter. Åh, tak, Debo. Godt, Blippi, vil du hjælpe mig med at skaffe materialer? Græs, mudder og kviste. Det er på Jakobs territorie, så vi skal distrahere ham. Han er en strid fætter. Kom så! Søde pipfugl. Julie, hvordan står det til med græsset? Græs indsamlet. Nu skal vi have fat i mudderet. Mudder bliver leveret til reden. Nu mangler vi bare de kviste, der er for enden af den her gren. Åh nej, det er Jakob! Tak, Debo. Nu skal der bygges. Først laver jeg en cirkel af kviste og græs. Og så tilføjer jeg flere kvistcirkler oven på hinanden. Wow, du bruger dit næb til at bygge den. Mudderet fungerer som lim. Det holder sammen på det hele. Din rede er fantastisk, Julie. Og jeg fik svar på mit spørgsmål. Hvordan bygger fugle deres reder? Fugle som Julie finder ting i naturen som græs og kviste, og bruger som mudder til at holde sammen på det hele. Overfør svaret, Debo! Farvel, Blippi og Debo! Mange tak for al jeres hjælp! Farvel, Julie! Hej, hej, æg! Wow! Se lige alle de ænder, der svømmer rundt i søen! Lige præcis, Debo. Der må være en god grund til, hvorfor ænder ikke synker. Jeg kan vide, hvordan kan ænder flyde? God idé! Vi spørger den derovre. Jeg får brug for andefødder og vinger. Andefødder, vinger, bekræftet. Aktiver Blippi-stationen. Nu skrumper vi! Blippi-mobilen er klar til eventyr! Kom her, lille and! Kom her, lille and! Ohoho! Stor and! Hold fast, Debo! Hej, jeg hedder Blippi, og det her er Debo. Jamen, goddag, Blippi og Debo. Jeg hedder Albert. Velkommen til søen. Skal I have en dukkert? Altså, vi er faktisk, fordi vi er nysgerrige efter at vide, hvordan du flyder. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Vi ender padler en masse med vores fødder. Vil I se nærmere? Det er en god idé. Jeg giver dem et kig. Vi kan ikke komme tæt nok på. Du har ret. Vi kan bare bruge vores kikkert. Wow! Hvordan ser det ud? Det ser ud til, at du har svømmehud mellem tæerne. Debo har ret. Du er holdt op med at padle, men du synker ikke. Så er det nok ikke mine fødder, der gør, at jeg kan flyde. Jeg har en idé. At vi kan flyde, skyldes måske noget med vores fjer. Hey, Terkel, lad Blippi se under dine vinger. Woohoo! Det er en hel fjertunnel herinde. Og fjerne er helt fedtede. Hej igen. Vi producerer en særlig slags olie, der gør vores fjer vandtætte. Vandtætte fjer! Wow! Er det en boble? Boble? Hvad gør Dimon? Det er luft! Luftboblerne flyder opad imellem fjerne, som var de balloner. Så boblerne hjælper os ender med at flyde. Hey, Terkel, der flyder luftbobler mellem vores fjer. Det er rigtigt. Og nu har jeg fået svar på mit spørgsmål. Hvordan kan ænder flyde? Andefjer fanger luftbobler, og luft flyder i vand. Derfor kan ænder flyde. Overfør svaret, Debo. Mange tak for din hjælp, Albert. Hej, hej.
Hold dig munter! Hej, Blippi!